Den her video vil jeg vise, hvordan vi får overført koordinaterne for terrænet og får lagt terrænet ind i vores bygningsmodel. Om man lægger bygningen ind i terrænmodellen eller terrænet ind i bygningsmodellen, er så længe man ikke arbejder op i skyen, altså op i A360, så er det fuldstændig ligegyldigt, om man gør det på den ene eller den anden måde. Nu viser det, hvordan man overfører det ved at hente koordinaterne ned fra vores terrænmodel til vores bygning. Og det gør jeg på den her måde, fordi hvis I skulle blive udsat for at skulle gøre det inde i A360, så er det den her måde, man skal gøre. For man kan ikke smide koordinater fra vores fil op. Altså det vil sige, hvis jeg tager min bygning og lægger den ind, roterer den, placerer den inde i min terrænmodel, så kan jeg ikke overføre koordinaterne ved at sige publish coordinates to til min bygningsmodel, fordi den ligger op i A360, op i en sky, op på en Autodesk server. Det kan jeg simpelthen ikke. Men selvom denne her terrænmodel skulle ligge op på serveren, så kan jeg godt hive koordinaterne ned i min bygning. Det kan jeg godt. Og der er altså lidt forskel på, om man gør det ene eller andet. Derfor vil jeg åbne min bygning. Gå ind under min situationsplan. Nu er jeg jo lidt i samme situation, som jeg var inde ved terrænmodellen. Så jeg ændrer lidt på nogle af de ting. Jeg ændrer nok til 1-500. Og så gør jeg det, at jeg slår den derfra. Og slår den derfra. Sådan så det ser ud på den her måde. Jeg gider ikke at kigge på min elevations. Så den højre klikker jeg på. Og så kan jeg jo fjerne det herinde. Men jeg kan faktisk også gøre det på lidt en anden måde. Jeg går ind under Visibility Graphics ved at trykke VV. Går ind under Annotation Categories. Jeg er ude i min situationsplan, der er ikke rigtig brug for min annotation. I hvert fald ikke lige i øjeblikket. Så jeg slår den lige fra der. Det kan godt være, at jeg har brug for noget senere, men ikke lige nu. Så ser det sådan ud. Nu har jeg mit Project Base Point og Survey Point, som I kan se, der ligger oven i hinanden. Det var også det, jeg nævnte i den forrige video. De vil igen blive lagt i den afstand, de nu skal ligge, i forhold til, når jeg først får hentet koordinaterne for mine terrænmodeller ind i min bygning. Så det, jeg nu gør, det er, at jeg går ind op under Insert. Går ind og siger Link Revit. Finder min K6-model, og der skal I altså være meget forsigtige, især hvis denne her står på den måde her. Så kan I ikke se, hvilken en af dem det er. I må ikke hente backup-filerne op. Jeg vil lægge op på fronter et lille program, der sørger for at lægge dem her et andet sted end her. I kommer til at lægge under noget backup. Der findes et lille program, skal jeg nok lægge op, så får I det. Og så skal jeg nok lave en video om, og lige hvordan det virker. Men det har jeg ikke fået installeret endnu, så derfor skal jeg være forsigtig og vælge denne her. Og så kan jeg vælge Center to Center. Og så siger jeg Open. Så ligger det her. Umiddelbart så forsvandt bygningen, vil man jo tro. Men jeg går lige herned. Klikker på wireframe. Så kan vi se, at bygningen ligger her. Nu er det ikke bygningen. I må ikke rotere eller flytte på bygningen. Det går helt galt. Nu tager jeg og flytter min terrænmodel, sådan så det kommer til at ligge rigtigt i forhold til min bygning. Til det, der skal denne her jo ligge lige præcis midten, i midten her. Så jeg tror lige, at jeg går ind og siger VV. Går ind under min annotation categories. Siger show. All skal jeg lige vælge, og så none. Nej, all. Og så skal jeg klikke. Ja, sådan. Så kan jeg fravælge, og så vælger jeg none, og så går jeg ned og finder min grids, som har jeg her. Sådan der. Så jeg pleje, og lige at se, om det var dem. Det ser sådan ud. I hvert fald kan jeg se, at der er kommet grids på. Jeg lige sætter den, det ser voldsomt ned, når jeg zoomer så meget ind, så jeg sætter den 1-100. Så ved jeg, at den linje her, den ligger jo midt i, så jeg ved lige præcis, at den her, den ligger midt i. Og så ligger der en hel masse ting også. Der er en roof her. Det tager jeg lige og hejder. HH. Når jeg siger right category ved de her, så ryger jeg terræn også, fordi det er også et link. Jeg tager fat i dem. HH. Jeg tager fat i mit tag. HC. Jeg tager fat i min tagrende. HC. Jeg tager fat i min matrikel. Jeg siger move.
placere det. Og nu ved jeg, at jeg kommer nok til at placere det forkert. Men jeg placerer det lige der, i første omgang. Så ved jeg, at det er det punkt, jeg bruger. Så går jeg op og siger Rotate. Så går jeg ned og siger Place, Center of Rotation, Place. Og der rammer jeg samme sted. Tager fat ud af aksen her, rammer min, følger min linje ud. Så jeg har fat i linjen her, som står til nederst. Drejer op, så den rammer her. Så ved jeg, at den er roteret, og den ligger rigtigt i forhold til det her. Så mangler jeg bare at have den rette afstand på. Da jeg ved, at væggene de er 408, og den her går ud fra at følge udvendig side af min væg. Så tager jeg fat og siger move. Og jeg har fat inden. Klikker herop og peger opad, og så skriver 408. Siger VV. Jeg har jo slået det fra herinde. Annotation category. Så må jeg ind og finde dimensions. Der. Okay. Slår jeg også den til. Nu prøver jeg igen. Herop. Modullinjen. Nej. Den der linje. Tag fat og tab lasertasten. Der var et mål. 356. Og i den anden side. Der. Tab lasertasten. 354. Så der er en lille smule skævhed i denne her linje. Det er fordi linjerne er en lille smule skæve i forhold til. De er altså ikke fuldstændig parallelle. Men det er ca. 354, så det er nøjagtigt nok til det her. Vi kan også se, at det passer med matriklen. Den følger faktisk bygningen. Det er inden for meget, meget få millimeter. Gør jeg også herovre. Hvis jeg kigger her, så følger der også matriklen inden for meget, meget få millimeter. Så det ser faktisk generelt ganske fornuftigt ud. Vi kan se, den følger skellet her også, og følger faktisk muren her. Så det er inden for de tolerancer, man kan regne med. Så når det ligger sådan her, så har jeg fået flyttet min grund rigtigt i forhold til en plantegning. Men hvad så med i forhold til en section? Så det jeg nu vil gøre, det er at kigge i en section, der ligger, og jeg kan tegne den section herinde, men jeg tror ikke, jeg får lov til det. Lige se. Jeg kan ikke se noget, det er fordi, det er slået fra, så jeg siger lige VV. Går ind under annotations, og så sections. Den har jeg også slået fra. Sections der, OK. Kommer der jo så en del sections på, men jeg tegner lige en section. Både på den ene led, og da kurvene nogenlunde ligger ens, så kan jeg godt nøjes med en section her. Jeg går tværs igennem bygningen. Så flytter den her ind, så det bliver så lille som muligt. Nærmest næsten helt sammen. Og så kan jeg gå ind og sige go to view. Sætter lige denne her på fine, og den der på shaded. Og så fjerner denne her. Fordi så kan jeg se terrænet. Der kan jeg se, at det ligger jo lidt højt op. Bygningen ligger nede, så jeg tager fat i terrænet. Og her der bruger jeg altså piltasterne. Hvis I zoomer lidt langt væk, så når I bruger et piltaster, så flytter det sig mere. Når I er tæt på, så flytter det sig lidt. Så nu tætter I på, nu mindre er de steps, jeg flytter. Så flytter vi så nogenlunde passer. Vi skal jo grave lidt af, og eventuelt lægge lidt til. Så hvis der bliver lagt lidt af, grave lidt af her, der er jo den højdeforskel på cirka en meter. Vi må, hvis det er terrænregulering en halv meter, nu kommer det jo meget an på, hvor bæredygtig jord er. Så hvis bæredygtig jord ligger relativt langt ned, så skal vi jo grave ned til bæredygtig jord. Så det kan godt være, at fundamentet kommer længere ned. Det er jo ikke sikkert, det lige her. Hvis bæredygtig jord er hernede, så må vi grave dernede til. Så man kan sige, at alt efter hvor meget vi flytter rundt her, så skal vi jo have nogenlunde en idé om, hvor vi er henne med hensyn til afrømning af det her. Og man kan prøve at kigge her, så kan man gå ind og sige, hvor meget er det, der er herfra herop til. Der er kun 216. Så jeg kan bare mulden, det er cirka... afrømning af mulden, det er jo cirka en 30 cm. Det plan, jeg har her, det er en nulpunkt inden for mit terræn. Så herfra herop, der har jeg altså afstanden, kan man sige. Så det her, det er mit nulpunkt i min bygningsfil, og det her, det er mit nulpunkt inden i min terrænfil. Og det er altså det, der
nulpunkt, der er her, det er den højde, der er, det svarer faktisk til havniveau, det her, der ligger hernede. Så der kan vi altså se den højde, der er. Og hvis jeg går ind og målsætter, for lige at tage et tjekmål, så kan jeg så se nogenlunde, hvor højt jeg er oppe. Og det er jo de der cirka 20 meter. Så I placerer bygningen sådan, så det nogenlunde ser fornuftigt ud, både i den ene og den anden side. Det kan godt være, at vi skal lave en section mere, inden vi finder ud af, at det lige præcis er her, vi vil have det. Så jeg går lige ind i en situationsplan igen. Og så prøver jeg at lave en section mere. Der laver jeg her. Flytter lige denne her ned, så jeg ikke skærer et for bredt stykke, for det kan virke lidt forvirrende, når jeg kigger herinde. Så kan vi se nogenlunde, hvor det er. Ændrer lige denne her til fine og shaded. Og så kan vi se, at vi er ved at være nede i overkant terræn. Det er jo 150 mm under. Det er jo, hvor vi får en sokkelkant. Men der skal også aframmes noget, så her der ligger der en lille smule for højt, men der fjerner vi så lidt. Så det her, det burde være inden for grænsen af en halv meter, så vi må flytte. Så det er fint nok. Prøv lige at tage et tjekmål mere. Der er et her. Så det kan jeg gå to view. Nu får jeg kigget ret langt, så jeg går lige igen ind. Fordi hvis den her den kigger for langt, så kan det være lidt svært at lige præcis se lige ved den skive, jeg nu skal i her. Så jeg går ind og kigger på den skive her. Ser, hvordan ser det ud. Det ser sådan set også fornuft. Der skal jeg afrømmes lidt herovre. Så ellers er det godt nok. Kigger på den her. Tager lige og flytter den ind, så der bliver en lille skive, jeg kigger på. Go to view. Og der kan jeg så se, der skal fjernes en del mere. Hvor meget det er, tager lige et mål. Det er cirka 400 mm. Hvis det er for meget, må jeg flytte den en lille smule nedad. Det kunne jeg godt gøre. Så jeg kan tage den der og sige move. Og se om jeg flytter den lige 100 mm. Nedad. Sådan her. Og så siger jeg, jamen det er... Det må være det i første omgang. Så nu vil jeg gerne hente koordinaterne ind, så jeg går lige op i min situationsplan her. Kan se, at koordinaterne er ikke lagt ind. Jeg vil også kunne se det, når jeg går hen og siger Project North. Hvis jeg siger True North, så sker der ikke noget. Der er altså ingen forskel, om det er Project North eller True North, fordi der ikke er overført koordinater endnu. Det jeg så gør, det er, at jeg går op under Manage. Og så går jeg ind under Coordinates, og så siger jeg Acquire Coordinates. Og Acquire Coordinates henter jeg altså koordinaterne, fuldstændig på samme måde, som jeg gjorde for DXF-filen inde i terrænmodellen. Så siger jeg Acquire Coordinates, og læg mærke til Survey Point og Project Base Point, lige så snart jeg kan venstreklikke, og det gør jeg nu. Vupti, så forsvandt det. Hvis jeg trykker Zoom All, altså sæt af efterfølgende hinanden, så kan vi se, så ligger det hernede. Nu ser det sådan, så det ikke helt ud inde i et andet, men det er fordi, jeg står til Project North. Går ind og siger True North. Og siger Set af Zoom All. Og så kan I se, så ligger det på samme måde. Denne her skjuler jeg på samme måde, som jeg gjorde inde i terrænmodellen. Eller kategori, det er fuldstændig ligegyldigt. Så trykker jeg Set af Zoom All. Så kommer jeg ind til mit Project Base Point her. Det har jeg heller ikke brug for. Så det går jeg også ind og siger Hide Elements eller Category. Når jeg står i True North her, så vil det se sådan her ud. Og det kan jo være rigtig godt inde i situationsplanen at have det stående sådan her. For True North, det går jeg op af. Nu har jeg ikke lagt noget på sheet endnu, men det kan være en god idé at lige hæve et symbol ind. Så herinde, der går jeg lige ind og henter mit symbol ind, som hedder North Arrow. Det ligger under Annotations Symbols. Der ligger North Arrow her. Og jeg kender den ikke herindefra. Jeg har ikke set deres nordpil. Okay, det er nok fordi, jeg har slået det frem. Jeg går lige ind og tænder det. VV. Det er Annotations. Jeg slår lige det hele til. All. OK. Sådan. Escape. Og så kan I se, så har jeg nordpilen her. Og det er sådan set okay. Så når jeg går ind og siger True North, ja, nej, Project North, så ved jeg stadigvæk, hvor min nordpil er. Det er altså nord, True North den vej. Og det er jo ikke fordi det... Så når jeg kigger mod, eller vender og kigger på facaden mod nord, så er det ikke helt skævt.
Så min product north og min true north. Vi projekterer stadigvæk videre i modellen, og den er sådan her, bortset fra situationsplanen, der har vi den ofte i true north. Og det er jo dejligt nemt. Koordinaterne. Ja, hvis vi går op under annotate og siger spot coordinates og tager fat i matrikken her. Det var lige den forkerte. Det er spot coordinates. Jeg skal tage fat i punktet her. Nu fik jeg ikke leader med. Så escape. Tryk leader på. Tag fat der. Så har vi koordinaterne her. Læg mærke til, at de er i millimeter. 1, 2, 3, så har vi det meter. 1, 2, 3, så har vi det i kilometer. Så jeg tager lige fat i denne her. Edit type. Det samme, I også gjorde inde i siger duplicate. Fordi, og det er sådan noget, jeg nok vil ændre inde i templaten, men det kommer jeg til. Meter. Siger OK. Ændrer denne her til meter. 3 decimeter. Denne her til meter. Okay. Så har vi det på plads. Herinde kan vi ikke lægge en graded region, hvis vi går ind under Massing and Sign. Så kan I se Label Consoles. Det kan vi ikke, fordi det er en linke model ind. Hvis vi gerne vil se det herinde, så burde det kunne lade sig gøre. Prøv lige at gå ind under Revit Links. By Host View, by Link View. Custom set link view, situationsplan, view filters, view by link view, view range, view filters, jeg har vist ikke, kan ikke huske om jeg har noget med, ellers er det by link view, fase, den er fase, detail level, by link view, og så OK, se om der bliver bedre det. Kan I se, nu får jeg, og der har jeg højde. Inde i vores link, der skal ændre skalaforhold. Så hvis vi sætter den ind til 500, så ændrer den ikke på tekststørrelsen, kan I se. Hvis jeg siger 1-5, det er stadigvæk den samme tekststørrelse. Så det her, det har ingen indflydelse på det her link view. Jeg prøver lige at gå ind VV igen. Gå ind i Revit Links. Og klik på den, der hedder Custom. View range, eller kun der. Så jeg vil gætte på, at det er inde i modellen, så jeg skal ændre på det. Så jeg skal åbne denne her, men jeg skal også afrømme og så videre inden i den, så det får jeg lige sat på. Jeg tager lige fat i. De her vil jeg ikke lige se inden. Så jeg går ind og siger Hide in View. Category. Sådan der. Og dem her vil jeg heller ikke se. Hide in View. Category. Sådan. Og jeg har ikke brug for. Man kan se, at koordinatet er i øvrigt fuldstændig ens. Hide new category. Så kan jeg se nogle annotation symboler. Båler denne her, den flytter jeg lige lidt. Nå, sådan der. Måske lige voldsomt kan være den værd 1-200. Kommer lidt an på, hvor meget vi skal med. Sådan her, stadigvæk er det for småt. Jeg vil gerne kunne se højde. Så det bliver jeg altså lige nødt til at ændre. Jeg gemmer denne her. Og lukker den ned. Åbner min terrænfil. Som jeg har her. Det er K1'eren, det er K6'eren, så jeg åbner den der. Går ind i min situationsplan. Nu er jeg træt af, at jeg skulle åbne denne her hver gang, så jeg går lige op under Manage. Og så går jeg ind under Starting View. Og så går jeg ind og så siger Last View. OK. Så vil den starte op ved det billede, jeg gemmer i. Så har jeg min matrikel her, og jeg skulle gerne have de her. Der går jeg ind og sætter den her 1-500. Sådan her. Fjerner lige dem her. Og den der fjerner jeg også lige. Det kan godt være, den skal stå 1-1000 faktisk. Den der kan jeg lige tage fat i den der. Flyt den. Den ikke lige går igennem. Så gør jeg det, at jeg linker bygningen ind. Det vil sige, at jeg går op under Insert. Går ind under Revit Link. Gå
går ind og finder min K1 WE. Nu er den her nede. Version VA. Ja, det er det. Det er den her. Så når man har flere versioner, så gælder om lige at enten rigtig. Så den her ind, center til center, nej. Den skal stå til by shared coordinates. Open. Så smider den dem her. Og så kan I se, at den ligger her, men jeg vil ikke se alle de her modullinjer, så jeg trykker lige VV. Går ind under Revit Links, sætter den her til Custom, går op under Annotation, siger Custom, og fjerner den her. OK. OK. Så sætter jeg ud på den måde. Sætter den måske til Shaded, så sætter sådan her ud. Og Fine, så sætter sådan der. Nu har jeg ikke min kviste med. Og hvis jeg gerne vil have kvisten med, så må jeg lige load. Det kan vi nok styre inden for modellen. Så når jeg åbner modellen, så skulle det gerne kunne styres derindefra. Så jeg gemmer lige denne her. Går ud og går ind i min bygning. Det kan I godt få vist. Det er bare en besked om, at det ligger derinde. Så jeg går lige op under Manage. Og så Manage Link. Og så den, der hedder kvist. Siger attachment. Og sætter den til attachment. OK. Og læg mærke til, at nu kan jeg se målene her. Så det er blevet opdateret. Så det ser jo sådan set okay ud. Gemmer. Går ind i terrænmodellen. Og nu kan jeg se, at i og med de er attached til, så kan jeg jo se mine kvister herinde også. Så nu kan jeg altså se kvistene derinde. Og hvis jeg klikker på den hernede, så kan vi se, at der er at tage til dem her. Så på den måde kan I få kvisten med ind, så de ligger rigtigt i forhold til det. Så det her, det er altså vores terrænmodel. Så de minder meget om hinanden, kan man sige, og zoome ind på det her. Der er rigtig meget terræn. Der er vel ingen grund til at se så meget terræn her. Hvis man skal rotere så stor en model, så tag fat i det, man skal rotere omkring. Så roterer den omkring bygningen. Så kan vi se fundamentet, der skal graves af. Det bliver en senere video. Det bliver ikke mere i dag. Det bliver en anden dag, jeg lige får lavet den, men ellers ser det godt nok ud. Jeg vil lige slutte af med at grave noget af det, vi ikke skal bruge, væk af vores højdekurve. Så jeg går ind i situationsplanen her. For at helt lige se, hvor meget der skal graves væk, så kunne det være meget rart lige at have selve områdefilen ind. Så jeg går lige op under Insert, siger Cat Link. Gør det, at jeg henter min Minimax ind her. Bare shared coordinates, OK. Så kan jeg se mit område derinde, som jeg gerne vil have. I stedet for hele tiden at load og unload, så kan man gøre det, at man går op under Manage Links. Op under Manage Links. Og så går ind her under CAD Format. Og så kan I se, der står Loaded. Og så kan man klikke på den deroppe. Og så kan man bare unload og reload herinde. Det vil sige unload. Sådan. Og jeg siger OK, nu kan jeg, en eller anden grund kan jeg ikke sige apply, men hvis jeg siger OK, kan jeg ikke se den. Så hvis jeg går herop, Manage Links, kan jeg klikke på den der. Og så skal jeg lige stå der selvfølgelig. Og så kan jeg sige, og så OK. Og så ser jeg modellen her. Det jord, jeg gerne vil vise til det område her, jeg formentlig kommer til at bruge. Så det jeg nu gør, det er at gå op under Massing and Site. Og så går jeg ind og vælger det, der hedder Split Surface. Så skal jeg lige klikke på min model, det er den der. Sådan der. Så kan I tegne udenom ved hjælp af linjer, så jeg kan sige, at den skal gå derfra, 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 derfra og herned. Og man kan også bare, man kunne sådan set også bare vælge en firkant, hvis man ville det, og så ned til endpoint. Så man kan også vælge en cirkel, der er mange former, man kunne altså have gået ind og valgt dem her, siger OK. Så er færdig den del, jeg ikke vil bruge. Det er den herude. Nu er den måske pinnet. Jeg ved ikke, jeg kan ikke lige fange den, så fjerner lige den dernede. Det er måske derfor. Ja, det var det. Den er pinnet, den der, så siger jeg delete. Det kan jeg ikke, når den er pinnet. Jeg kan godt prøve. Det får jeg ikke lov til. Så jeg skal lige unpinne den der. Så trykker jeg delete. Går herind. Og hvis den her ikke er pinnet, det er den ikke, så pinner jeg selvfølgelig den. Sådan. Så tager jeg og opmunder Manage Links. Og så hider jeg herinde, går ind og siger den der, og så siger jeg unload. Ikke hide, men unload. Så siger jeg OK.
Så ligger den sådan set stadigvæk derinde, men er bare unloadet midlertidigt, og nu fylder den jo ikke så meget, som den gjorde. Så nu vil det nemmere kunne tilrette det her, men det bliver altså i en senere video.